alle sammen. Der er flere af jer, der har spurgt, om jeg kunne tænke mig at lave en step by step, hvor jeg lægger en makeup, og det gør jeg så i dag. Og i dag der lægger jeg fokus på Vita Lumiere Aqua Foundation fra Chanel. Så det er det, vi lægger fokus på i dag, og virkelig for at lave en rigtig, rigtig flot complexion. Og som I kan se, så har jeg jo det her fantastiske eksem, så derfor skal vi prøve at dække det. Og jeg starter med at tage lidt af den her foundation, den skal rystes sammen. Og jeg påfører det ud på min hånd, og tager det herfra med en pensel. Og jeg har selvfølgelig puttet hudpleje på først, sådan så min hud den er gennemfugtet, så gennemfugtet den nu kan være med det her skønne eksem. Og det her, det er en foundation, man kan bygge op, så hvis man vil have, at den skal dække mere, så er det altså bare lag på lag. Så det kan sagtens lade sig gøre. Jeg har i dag valgt en 30'er, fordi jeg synes egentlig, at den passer rigtig godt lige nu. Jeg svinger sådan lidt imellem 30 og 40. Der er jo ikke nogen rigtig måde at putte foundation på, men jeg kan rigtig godt lide at bruge en pensel, fordi jeg synes, at det får den til at dække mere. Fordi jeg vil gerne have den her meget gode dækevne, og det får man altså ved, at man bruger en pensel. Så som I kan se allerede nu på halvdelen af ansigtet, så er det faktisk dækket rigtig, rigtig godt. Det vil så også sige, at man bruger lidt mere produkt, end hvad man måske skal, fordi at jeg gerne vil have, at det skal dække lidt mere. Man kan sagtens bruge mindre, så giver den bare ikke helt lige så høj dækkeevne, som jeg får den til. Så alt efter hvad man ønsker, er det selvfølgelig mængden, man tager det efter. Så. Altid lige vigtigt at lige få gjort sådan med kanten, så man ikke lige risikerer at have sådan en kant hele vejen rundt. Det ser ikke særlig smart ud. Så. Inden at jeg lige putter concealer på og sådan noget, så laver jeg min bryn. Og jeg bruger en blyant fra MAC, der hedder Fling. Synes den er mega god, men får den brugt meget hurtigt, fordi jeg tegner faktisk hele min bryn op med farven, hvilket måske ikke er det man skal. Og jeg har altid lige spejlet lidt tæt på, så jeg kan se hvad der jeg laver. Nu skal jeg nok sørge for at I også kan se det. Tegner kanten hele vejen nede langs hårene. Og jeg har ikke rigtig noget bryn, som I kan se. Så derfor tegner jeg mine meget kraftigt op. Det skal man jo selvfølgelig selv vælge, om man vil. Men det kan jeg godt lide. Når man så gør det, så er magien jo altid at få brynene til at være helt ens.
Når jeg så har tegnet de 2 streger hernede, så tegner jeg, hvis I kan se noget, op her. Så får jeg tegnet den øverste streg heroppe. Så fordi at det selvfølgelig skal være så avanceret, så har jeg også et brynkit fra Youngblood, hvor der er 3 farver i. Hvor at jeg så tager den lyseste farve herude, som faktisk bliver rigtig, rigtig mørk. Og den tager jeg så lige herude i siderne og tegner lidt med, sådan så kanten den bliver lidt mere kraftig. Brynet, og det bliver lidt mere farvet herude, men stadig sørge for, at der ikke kommer noget farve herind. For så at få den meget skarpe effekt til brynet, tager en concealer, Correcteur Perfection Concealer fra Chanel i nummer 10. Og en lille pensel. Og det skal egentlig være sådan en med syntetiske hår, ligesom en foundation pensel. Og så tager jeg lidt af den, og så kører jeg det simpelthen langs kanten. Det giver den her meget skarpe kant langs brynet. Man kan vælge også at gøre det her, hvis man vil det, så man får den her meget skarpe kant. Det smager behageligt alt efter hvilket bryn man lige går efter. Så. Og samme step tager jeg concealeren. Man kan vælge at påføre den direkte, når der nu sidder sådan en svamp på, men jeg kan rigtig godt lide lige at putte det på fingerspidserne. Og så simpelthen dugte. Så føler jeg mere, at jeg har styr på, hvor meget jeg kommer på. Specielt nu, når jeg har det her eksem, så skal jeg helst ikke have for meget på, fordi så ligger det så simpelthen i kager, fordi huden den er så tør. Og jeg kører det lidt nedad her, og simpelthen ud her i siderne, ikke?
Lidt på næsen. Så tager jeg Eclat Lumière fra Chanel, som er en mere sådan highlighter pind. Og den putter jeg lidt her i panden af. Undskyld. Og lidt dernede på hagen. Får vi den her rigtig, rigtig flotte highlight. Så. For at slutte, hvad kan man sige, complexion af, inden vi kommer til blush, så tager jeg Vita Lumière Compact Douceur, som er Chanels nye pudder. Og jeg påfører den altid med pensel. Der er nogen, der godt kan lide at gøre det med svampen, og det er også helt fint. Jeg synes bare, det er meget flottere med pensel. Men den er rigtig, rigtig god at have med i byen. Fordi den lige går ind og får sådan lidt matterende effekt. Hvilket jeg godt kan lide. Masser af udstråling. Så. Og så tager jeg Le Beige, og som I kan se, så er den ved at være lidt brugt. Le Beige er en solskinspuder, man kan bruge til at lave kontur med, til at bruge i hele ansigtet, til at bruge nede på décolleté, alt efter hvad man har lyst til. Der er ingen glimmer i, hvilket jeg synes er en fordel. Jeg tager altid og markerer min kindben med den her farve her. Og lidt oppe i siden. Som I kan se, så bliver det altså bare ikke lige helt jævnt i den her ene side her, fordi jeg har det her eksem her, der ligger og nu er det simpelthen en tester, men den ser selvfølgelig ikke sådan her ud, når man køber den. Men det er jo Shoe Contrast fra Chanel i Pink Explosion, som er sådan en rigtig, rigtig fin lyserød farve. Med lidt snært og noget glimmer i. Man har nogle rigtig, rigtig fede effekter. Den er ikke bare mat. Jeg kan godt lide, at det chancerer en smule. Og den påfører jeg så, hvor vi nu har lagt Le Beige hernede, så simpelthen få blushen op på kindbenene. Så har jeg fundet lidt af mine gamle produkter frem fra det, der hedder Guerlain, som er et fransk mærke. De laver en helt fantastisk makeup. Men man kan ikke rigtig få det så mange steder i Aarhus mere. Og det her er en highlighter, som er fantastisk. Og den ligger jeg simpelthen lige heroppe. Den ligger det let oven på blushen, som I kan se, så chancerer den rigtig, rigtig fint. Jeg synes, at vi i make-up-verdenen, synes jeg, vi mangler nogle gode highlightere. Og hvis I kender nogen, må I rigtig gerne skrive det til mig, fordi jeg synes ikke rigtigt, at jeg her kan finde noget, som jeg synes som passer til lige det, jeg gerne vil have. Lige ud over denne her, som jo så er lidt gammel. Så derfor vil jeg jo rigtig, rigtig gerne have en ny. Så påfører jeg lige lidt mascara, bare lige for at slutte looket af. Og jeg tager base Beauté des Cils fra Chanel, som er en base, jeg først lægger på vipperne.
Den går ind og gør, jamen, at jeg kan sætte mine vipper ordentligt, inden jeg lægger mascara på. Den går ind og gør, at jeg får lidt mere fylde, og så går den selvfølgelig også ind og plejer vipperne. Så jeg synes, det er en rigtig, rigtig god ting at bruge base. Så hvis ikke du allerede gør det nu, så start på det. Jeg gør det i dag, at jeg ikke putter mascara på de nederste vipper, fordi at det bare skal være sådan meget frisk, naturligt look. Så derfor nøjes jeg bare med mascara på de øverste vipper. Jeg beklager meget den lange video, men jeg er ikke sådan helt vildt hej i at lave sådan nogle videoer her. Så hvis du har et tips til, hvordan jeg kan få det til at spole helt vildt hurtigt, og så jeg ikke behøver også, at I behøver at høre på mig snakke hele tiden, så må du rigtig gerne skrive det til mig, sådan så jeg kan lave lidt flere videoer, og sådan så I ikke skal sidde og kigge på mig i næsten 20 minutter. Og det er Le Volume de Chanel mascaraen, jeg tager på i dag. Giver det her meget, meget fine look, meget lange vipper. Nu vælger jeg bare lige at påføre de her meget lette lag, men det er en mascara, som man kan bygge virkelig, virkelig meget op på. Så hvis det er, man skal i byen eller noget, så er det her bare the winner. Det var faktisk det for i dag. Jeg håber, I synes om det, og jeg skal nok skrive alle produkterne i bloggen, så jeg ikke har glemt noget. Så må I have en rigtig god dag. Hej!